Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. <laughs> Hej og velkommen til Spørg Direkte her på DK4. Jeg hedder Mathias Helt og jeg er radiovært på den radiokanal, der hedder Radio 24 /7. Der laver jeg et program, der hedder Er du Sunshine? Og det bliver sendt hver fredag fra klokken 16 til klokken 18. Og det er sådan et dejligt, festligt fredagsbars program, hvor jeg samler nogle vidunderlige mennesker, og så taler vi om lige det, vi har lyst til og jeg stiller en masse spørgsmål. Og i dag, så er det mig, der bliver stillet en masse spørgsmål, og det er dig, der kan stille dem til mig. Du kan sms ind hvis du har et spørgsmål til mig, så kan du sms'e på 40 40 25 32. <laughs> ja. Du kan også gå ind på Twitter og stille dit spørgsmål. Så skal du bare skrive snabel af S-P-O-E-R-G direkte, altså spørg direkte. Du kan også skrive dit spørgsmål til mig inde på Facebook. Der har programmet her, spørg direkte, nemlig sin egen Facebook-side. Mit Jeg har kolde hænder. <laughs> Men jeg tænker, at vi bare skal kaste os ud i det. Jeg er klar. Og jeg håber også, I er klar. Det er nu. Det første spørgsmål, det er fra Lise. Jeg er stor fan af dig og din måde at være på. Hvilken parodi kan du bedst lide at lave? Jeg tænker, at Lise, hun øh, stiller det spørgsmål, fordi at jeg øh, blandt andet er radiovært, men så laver jeg også nogle andre ting. Jeg øh, optræder, laver parodier, jeg har blandt andet lavet en masse paudier i... En gang lavede jeg nogle paudier på tv. Det skal vi ikke tale mere om. Det var ikke nogen større succes. Så lavede jeg nogle paudier i radioen. Blev en lidt større succes. Jeg har blandt andet lavet det program, der hedder Podcastland, som var en satire over podcastuniverset, som jo efterhånden er ved at eksplodere. Og så har jeg lavet nogle paudier eller nogle imiteringer, imitationer, jeg ved ikke, hvad det hedder, i det program, der hedder Den Korte Radioavis. Øh, den parodi, jeg allerbedst kan lide at lave, det må være på øh, den person, det rigtige menneske, det spiritistiske medie, Marion Damper Jeans, som, hvis man kender hende, så kender man hende højst sandsynligt fra de programmer, der hedder Åndernes Magt, eller jeg tror også, der var noget på TV3, der hed En nat med spøgelserne, eller spøgelserne vender tilbage. Marianne på Jeans, hun er en et spiritistisk medie, som sagt, og så er hun sådan robust bygget, og så har hun sådan noget langt lyst hår, og sådan nogle øh, meget, meget, meget flotte øjne. Og så er der det skønne ved hende, at hun kommer fra Slagelse, har boet i Norge, men bor nu i England, det vil sige, hendes måde at tale på er sådan et samsurium af, af norsk og dansk og engelsk. Og jeg vil meget gerne vise over for jer, hvordan Meieren hun taler, hun taler sådan her. Altså, kan du godt forstå, hvis jeg skal sige til dig sådan her, at der står ligesom her en mand, du ved godt, der træder en mand ind sådan her. Altså, han har på en måden, altså en presence sådan der, du ved godt, ikke? Altså, og øh, han skal komme med en besked til dig. Det kan jeg altså godt love dig for, at han har. <laughs> så øh, Marian Dempseys Jeans elsker jeg at parodere. Det ligger mig utrolig nemt. Og så er det, og det sværeste ved at lave den parodi, det er at stoppe med at tale som hende igen. Fordi det er... Øh, det er enormt dejligt at sige sådan der, altså, du ved godt ikke, altså hvordan skal jeg næsten forklare det her, vi har altså sådan her folk i vores cirkels midte, du ved godt ikke, det, det skal jeg også have lov til at sige dig. <laughs> Så det er min yndlingsparodi, det er mig og jeans. Vi tager det næste spørgsmål. Uh, det er en sms, der er kommet ind. Og den lyder sådan her. Har du prøvet at være på stoffer? <laughs> Øhm, nej, siger jeg og tøver, jeg har ikke prøvet at være på stoffer. Jeg har øh, prøvet at ryge med på en sjov cigaret, og jeg ved ikke, hvad der var i den cigaret. Jeg fik det ufattelig mærkeligt i kroppen bagefter, jeg havde gjort det. Øh, og jeg tror bare, jeg fandt ud af, at det er ikke noget for mig. Det er ikke noget, jeg behøver at dyrke. Og lad mig med det samme også sige, det er heller ikke noget, jeg kan anbefale nogen andre mennesker. Altså, øhm, Jeg har det... Jeg kan få det usandsynligt sjovt og usandsynligt morsomt ved at øh, være sammen med nogle fantastiske mennesker. Og... Øh, og så selvfølgelig noget med alkohol. Altså jeg vil sige, alkohol det, det, i forskellige mængder kan gøre utrolig mange gode ting for mig. Og, jeg, og når jeg kigger mig omkring, vil jeg sige, at det kan også gøre nogle gode ting for andre mennesker. Det kan også gøre rigtig mange dårlige ting for nogle mennesker. Faktisk anslår man jo, at cirka 5% af alle dødsfald i Danmark er alkoholrelateret. Altså man kan få skrumpelever af det, ikke? Øhm forskellige former for kraft. Ja, det er der er faktisk ikke sådan super meget positivt at sige om øh, alkohol. Øh, hvis man kan styre det og har respekt for det, så kan det være øh, så kan det være meget morsomt at indtage. Men men, men, øh, men som som mange andre ting, så handler det jo tit om hvordan man har det, når man er ædru, og hvilke mennesker man omgiver sig med. Så øh, ja, jeg har aldrig prøvet stoffer. Hårde, narkotiske stoffer, dem har jeg simpelthen øh, holdt mig langt væk fra. Og det synes jeg i øvrigt også, at alle andre mennesker, de skal gøre. De skal øh, tage i sommerhus med nogle venner og samle et pustespil, og så måske drikke en enkelt øl eller to. Og så kan man få det dødhammerne sjovt alligevel. <laughs> så spørger Sandra. Øh, hun øh, spørger, er du single? Og det er også et super relevant og interessant spørgsmål at stille. <laughs> så tusind tak for det, Sandra. Svaret er, at det er jeg, og det har jeg været lige så længe jeg kan huske. <laughs> uh, ja, i dag er jeg single. Det er jeg højst sandsynligt også i morgen. Lad os se hvordan jeg har det på mandag. Men, øh, men ja, jeg er single. Og det er egentlig sjovt med det, fordi når man siger, at jeg er single, så skal man næsten altid bagefter sige, og oh, det har jeg det faktisk rigtig godt med. Altså, jeg ved ikke, om jeg har det godt med det, jeg har det heller ikke dårligt over det. Altså, jeg tænker ikke sådan super meget over at være single og ikke single. Jeg tænker egentlig mest over det, når andre folk spørger mig. Altså ligesom, jeg man, man, ved, folk kan spørge en om noget, som er man sådan, gud, det har der, der aldrig nogensinde tænkt over før. Så ja, svaret er, at øh, jeg er single, men at jeg er åben for forslag. <laughs> jeg, jeg er meget åben, man er meget velkommen til at invitere mig ud. En tur i biografen. En tur i Tivoli. Jeg elsker jo Tivoli. Jeg er til Tivoli. wildcardet. Jeg får et turpas hver gang, jeg træder ind af af dørene til Tivoli, det er jo fantastisk. Jeg er åben for forslag. Man kan øh, skrive ind på 40 40 25 32 herinde til spørg direkte på DK4, hvis man vil invitere mig ud på en date. Man kan også bare skrive et spørgsmål. Man kan også henvende sig direkte til mig på min Instagram-profil. Og inde på Instagram, der hedder jeg Mathias Helt. Og øh, ja, I er velkomne til at invitere mig ud. Det vil jeg se frem til. Så vil jeg tage mit pæne tøj på. Og forsøge at opføre mig ordentligt. Det næste spørgsmål er fra Lise. Hvis du havde et talkshow, hvad skulle det så hedde, og hvem skulle være dit husorkester? Interessant spørgsmål, Lise. Det er jo et spørgsmål, jeg stiller mig selv dagligt. Mathias, hvis du havde et talkshow, hvad skulle det så hedde? Det kunne hedde. Mathias Hels store sofa. <laughs> så forestiller jeg mig mig siddende i en stol, og så vil jeg have en, en gigantisk stor sofa. Og så kunne folk komme og sætte sig. Så kunne vi måske nogle gange være 12 mennesker i Mathias Hels kæmpe store sofa. Og øh, ja, Mathias Hels store sofa. Det kan jeg et eller andet. Det kunne også bare hedde Mathias Hels store fede talkshow, eller Uh, en hyggelig aften med Mathias Held. Ej, det er kedeligt. Jeg tror, Mathias Helds store talkshow... Nej, Mathias Helds store sofa. Eller Mathias Helds talkshow. Eller The Mathias Show. Men det lyder lidt som et sketch show. Nå. Nej, jeg vil sige Mathias Helds store sofa. Men hvor det til gengæld skal være henne, det ved jeg ikke. Det kunne jo være her på DK4. Who knows? Uh, og hvem der skulle være mit husorkester? Jamen altså skulle man ikke prøve at se om man kunne få fat i Bob Ricketts fra uh, hit med sangen altså og, hus og huske lige tandbørsten. I kan huske ham der spillede på saxofon. Bob Ricketts du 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 fra Hit med Sangen. Fra Hit med Sangen. Ja. Mathias Held, Store Sofa, med husorkester under ledelse af Bob Ricketts. Det kunne jeg godt se mig selv sige rigtig mange gange. Ja. Så det håber jeg var, var svar på dit spørgsmål, Lisa. Ellers så må du skrive ind igen. Trine <laughs> har sms'et ind på 40 40 25 32. Det kan du jo også gøre. Og hun spørger mig, Hvordan kan du altid være så glad? Øhm, har vi noget valg, Trine? Har vi noget andet valg end at være glade? Jeg ved det ikke. Altså, jeg synes, det er øhm, ens pligt som menneske at have det så godt, man nu kan have det mens vi er her på jorden. Vi ved jo ikke, hvor længe vi er her. Altså, det kunne være slut i morgen. Øh, og så vil jeg sige, at øh, det er også et aktivt valg. Det er et aktivt valg ikke at kigge på hullerne i osten. Og det er et aktivt valg at sige, hvad end der måtte komme, så vil jeg møde det, det er meste af tiden, ved at møde det med et smil. <laughs> øh, jeg arbejder meget med min glæde. Øh, og det gør jeg på forskellige måder. Altså, det er jo ikke fordi, at jeg ikke kan blive sur, og det er jo ikke fordi, at jeg ikke også kan være ked af det, eller såret. Øhm, men jeg har sådan en, en regel, der hedder, at jamen, så er jeg ked af det, når jeg er ked af det, og så er jeg såret, når jeg er såret, og så er jeg sur, når jeg er sur. Men så er jeg det der. Og så skal jeg ikke være det på nogen andre tidspunkter. Altså, jeg tror, mange af os bruger rigtig, rigtig meget tid på at prøve at forudse negative situationer, der kan opstå ude i fremtiden. Sådan noget, Åh, nej, jeg kommer sikkert for sent på arbejde i morgen, og når jeg så kommer for sent på arbejde i morgen, så vil de bare alle sammen være vildt sure på mig, og... Øh, øh, den banan, der var tilbage i frugtskålen, jeg skulle spise, den var sikkert råden. <laughs> altså, det, det virker for mig helt åndssvagt at bruge sin tid på at ligge og planlægge og forsøge at forudse negative ting. Og hvis man lader være med det, så er der for mig kun altså, glæde og åbenhed tilbage. Så bruger jeg øh, øh, et taknemmelighedsværktøj skriver, øh, jeg simpelthen laver en logbog over de ting, som jeg er glad for. Øh, der var på et tidspunkt i mit liv, hvor jeg synes, at nu var det nok. Nu var det kedeligt. Nu var jeg trist, og jeg var trist store dele af døgnets <går> timer. Og jeg synes, at alting gik mig imod, og det var meget svært for mig at være sådan, hvordan skal jeg i det hele taget, komme op om morgenen og gå i bad og få tøj på. Og det har jeg ikke lyst til, og det er svært, og jeg kan ikke overskue noget som helst. Så startede jeg med at sige, okay Mathias, hvad, hvornår har du det godt? Hvornår har du det godt, og hvornår er du glad? Og så skrev jeg det ned på et stykke papir. Så skrev jeg, jeg er glad, når der er ryddet op. Jeg er glad, når der er støvsuget. Jeg er glad, når, jeg har, når der ingen opvask er, der skal vaskes op. Jeg er glad, når opvaskemaskinen er tømt. Jeg er glad, når alt mit tøj er rent. Og så vidste jeg, at når jeg så fik det sådan lidt, du ved, på den der uforklarlige måde, hvor man er sådan, mm, jeg ved ikke rigtigt, hvorfor jeg er sådan lidt halvtrist og nedtrykt, men det er jeg og når man så har et ønske om at ændre det, så vidste jeg, så skulle jeg bare gå hen på den liste. Og så kunne jeg kigge, og så kunne jeg sige, at i dag er jeg halvt hal trist. Godt. Nå, men Mathias, du øh, er jo glad, når der er støvsuget. Nå, men så er det jo bare at tage støvsugeren frem, og så begynder at støvsuge. Øh, jeg er glad, når, mit når alt mit tøj er rent. Jamen, så er det jo bare at gå hen i vasketøjskurven, og så smide det ind i vaskemaskinen og så vask det, fordi så bliver du jo glad så så det er altså vil jeg sige at give videre hvis man går derude og er lidt nedtrykt føler ikke helt man slår til alt er svært på en uforklarlig måde lav en liste over det du ved der gør, ved der gør dig glad og så hver gang du føler dig nedtrykt eller trist så har du dit værktøj lige ved hånden. Så skal, så kræver det ikke mere, end at du går hen og kigger på listen, og så udfører de opgaver, der står på listen. Og så øh, holder jeg styr på mit taknemmelighedsværktøj, så holder jeg styr på øh, ting, jeg oplever, og ting, der sker for mig, som jeg er glad for. Fordi der sker rigtig mange dejlige ting for os alle sammen, hele tiden, som er gode for os, og som øh, vi kan være glade for og blive glade af, men vi har en en mærkelig tendens og en kedelig egenskab til øh, at øh, glemme det. Så øh, jeg har sådan en, en dejlig dagbog, en logbog, hvor jeg skriver, jeg er rigtig glad for, at da jeg mødte på arbejde i dag, så sagde folk, hej Mathias, der er nogle dage, hvor det ikke sker. Så vi om det var jeg rigtig glad for, det vil jeg godt lige huske mig selv på. Jeg er glad for mine venner. Jeg er glad for, at øh, min ven ringede til mig i eftermiddags og spurgte, hvordan jeg gik og havde det. Jeg er glad for, at jeg kunne få lov til at sidde nede i bussen i dag. Jeg er glad for, at øh, jeg har råd til at handle ind. Jeg er glad for, at jeg har en bil. Jeg er glad for mine børn. <laughs> jeg er glad for, mit liv. Og det er som om, at når man får skrevet de ting ned på et stykke papir, så, øh, så bliver det mere tydeligt for en, og så bliver det sværere at glemme. Og så er ens, gru et, ens grund, ens glædes grundniveau, det bliver bare automatisk højere. Så det vil jeg også anbefale alle andre mennesker. Skriv ned, hvad du er taknemmelig for. Der, prøv at høre. Der skal nok ske lort. Det gør der. Der skal alle mulige frygtelige ting. Altså der, øh, gode mennesker oplever frygtelige ting hele tiden. Ting, vi ikke kan kontrollere. Folk, øh, vi elsker, der dør. Øh, en bil kører forbi, pff, ned i en vandpyt. Vi bliver øh, sprøjtet til med vand, uden vi havde bedt om det. Det røver nederen. Vi kan ikke, vi kan ikke, øh, det kan vi ikke styre. Så, så, øh, så derfor øh, er der meget mere grund til at væbne os med taknemmelighedsdagbogen og så vores øh, Hvordan bliver jeg glad-tjekliste. Jeg er glad, når der er støvsude. Jeg håber, noget af det, jeg sagde, gav mening for nogle af jer, der sidder og ser med. Skal vi tage det næste spørgsmål? Lad os prøve. Oh, SMS er der kommet ind her på 40, 40, 25, 32. Hvad har været den største forandring, siden du fik dit eget radioprogram? Det skal jeg lige have en vand på. Hvad har været den største forandring, siden du fik dit eget radioprogram? Øhm... Ansvar. <laughs> Et enormt glæde, ikke? Husk lige at selv på det. Fantastisk. Kæmpe stor drøm. Noget, man, man, noget jeg jo har øh, gerne ville opleve og, og prøve at have i lang tid. Og så øh, sker det. Så det er et, glæde. To, ansvar. Jeg føler, at øh, jeg lidt blevet bevidst omkring, at nu er der nogen, der, øh, der siger, Mathias, her, værsgo nu må du sætte dig bag ved den her mikrofon og øh, så har du et radioprogram nogle gange var det en time andre gange var det to timer det er lige meget hvad vil du gøre med det altså hvad er det man gerne vil når man får taletid og i det program jeg har lige nu der hedder er du sunshine der vil jeg simpelthen bare gerne glæde nogle mennesker vi skal have det hyggeligt øh, det skal ikke handle om Der er masser af ting, det ikke skal handle om. Til gengæld så skal det handle om, at vi har det dejligt, og vi kobler fra i to timer. Øh... Og så er jeg jo så heldig, hvis man kan sige det på den måde, at min karriere, mit arbejdsliv, er jo sådan et, der har sneglet sig afsted. Så det var ikke fordi, at jeg lige pludselig vågnede op fra den ene dag til den anden, og ej, så havde jeg bare lige mit eget radioprogram, og ej, nu var mit liv bare noget helt andet. Altså, så... Øhm... Så, kont så kontrasten fra ikke at have et radioprogram til at have et mit eget radioprogram har ikke været sådan voldsomt stort. Men, og så øh, tusind tak fordi der står dit eget radioprogram. Men jeg føler jo, at det kan godt være at det er mig der er på billederne, men jeg laver jo ikke radioprogrammerne alene. Altså selvom at det måske godt kan virke sådan da jeg lavede bikinilinjen, der gjorde jeg det jo sammen med min vist, hun sagde jo, at skulle blive min rigtig, rigtig gode veninde, Marie-Louise Tyksen. så det lavede jeg jo sammen med hende og vores producer, Sissel. Og da jeg lavede podcastland, jamen så kan det godt være, at det var mig, der var, var på billedet, og det var mig, der var stemmen i radioen, men jeg havde jo altså to vidunderlige forfattere, Uh, en, en producer og en assistent altså, og det er, jo en, det er jo et fælles arbejde og i, og i det program jeg laver nu, der hedder Er du Sunshine altså, jo det kan godt være det er mig der sidder bag uh, værtsmikrofonen men foran mig sidder der jo tre gæster for det meste som har lyst til at komme ind og være sjove og sige glade ting og uh, lave det her program sammen med mig så øh, altså jo, det er mig, der på jobbeskrivelsen hedder Verden, og det er mig, der er på billedet. Men jeg laver det jo sammen med rigtig mange mennesker. Ikke? Så ja. Jeg synes, det var øh, det bedste svar, jeg kunne give på det spørgsmål. <laughs> men mange, mange, mange tak for spørgsmålet. Så spørger Sandra, om hun må få mit telefonnummer. Vil du hvad, Sandra? det vil jeg egentlig gerne have lov til at beholde for mig selv lidt tid i nu. <laughs> Men altså, øh, hvis nu det havde været Morten, eller Andreas, eller Jakob der havde skrevet ind, så vil jeg da ikke udelukke, at jeg vil overveje at give mit telefonnummer ud. Men hvis det er fordi, I gerne vil i kontakt med mig, så vil jeg foreslå, at I kontakter mig enten på Facebook, hvor jeg hedder Mathias Helt, eller på Instagram, hvor jeg også hedder Mathias Helt. Ja. Der må man meget gerne kontakte mig. Skriv søde beskeder. For eksempel: Du ser godt ud, Mathias. Eller: Hold op, du gjorde det godt i det der. Spørg direkte på DK4. Det må jeg bare sige. Det er jeg åben for. Så bliver jeg spurgt om: Hvad, min, hvad er din yndlingsmad? Jeg elsker alt mad. Det er jo frygteligt det er jo både rigtig dejligt ikke at være kræsen, men det kan saftsusen også være frygteligt. For jeg kan spise alt, og jeg kan spise hele tiden. Konstant. Pasta, pizza, p alt med P, det kan jeg spise. Pesto. Jeg elsker pizza. Jeg ved ikke, hvad det er med pizza, hvad det er, det kan. Det kan bare noget. Jeg kan spise det konstant. Jeg har også spist utrolig meget pizza. Jeg har jo øh, varet 115,9 kilo. Det gør jeg ikke mere. Takket være min søde diatist, Dorte Jurs, fra Diatisthuset, så har jeg jo tabt mig rigtig mange kilo. Jeg vejer 91 kilo i dag. Tak skal I have. Øh, og det er jo simpelthen fordi, at jeg har øh, spist og spist og spist og spist og spist. Fordi jeg elsker al mad. En gang spiste jeg en Østers. Og jeg gjorde det kun, fordi den var der, og fordi der også var nogen andre, der gjorde det. Og det var ikke, nogen, det var ikke fordi det smagte dårligt, men det var heller ikke, fordi jeg har lyst til at spise Østers igen. Du, du ved, jeg sad i sådan blandt nogle, en masse smarte mennesker. Og så, ej, vi skal have nogle dejlige Østers. Og så var jeg sådan, mm, ja, jeg, jeg elsker Østers. Løgn, ikke? Og så kom de der Østers, og så skulle man sidde, og du ved, man sidder med den der østers foran sig og så kigger man, hvad de andre de gør og så prøver man at se ud som om at det her det har man gjort en milliard gange før og så er bare Åh, mm, hvor var det bare lækkert. Øh, ja, så det var en utrolig kedelig historie om den gang jeg spiste min første østers øh, øster. Ja i forhold til det der med at kunne lide alt mad og kunne spise hele tiden, ikke? Og, og, og gå til en diætist, som jeg jo gør i øjeblikket, så er det jo ikke, fordi der er noget mad, der er forbudt. Altså, man må gerne spise alt mad, der findes. Det handler bare om mængderne af mad. Så når jeg siger, at jeg har spist utrolig meget pizza en gang, så spiser jeg jo stadigvæk pizza. Jeg spiser bare ikke utrolig meget af det. Spiser jeg måske kun en pizza i stedet for at spise. To pizzaer. Så øh, det er igen også et godt råd, hvis man sidder derude, fylder godt i landskabet, og man spiser to pizzaer om dagen. Vil du være, prøv bare at spise en? Prøv at spise en, og så øh, drik noget vand i løbet af dagen. Så vil jeg næsten garantere dig, at øh, du vil komme til at tabe dig. Ja, så nemt er det. Skal vi tage det næste spørgsmål? Uh, Christine, hun spørger, hvad kan du bedst lide, hund eller kat? Og det er jo et af de spørgsmål, som. Der findes kun to slags mennesker i verden. Der findes hundemennesker, og så findes der kattemennesker. Jeg er vild, vild med hunde. Jeg elsker hunde. Ikke så meget, øh, ikke så glad for katte. Det, jeg godt kan lide ved hunde, det er, at de har, de fleste af dem, en vis størrelse. Man kan sådan ruske lidt rundt i dem, ikke? Du ved. Og så øh, elsker de dig næsten uanset, hvad man gør. Og også selvom, at man øh, var kommet til at sove alt, alt, alt for længe, og at man ikke nåede at lukke dem ud om morgenen og tisse, men at man først kom til at gøre det klokken 10. Så løber hunden ud af tisser, og så kommer den tilbage, og så elsker den dig alligevel. Katte kan godt have sådan en. Øh, arrogant tilstedeværelse. Og øh, arrogance er jo kun sjovt, hvis det er en selv, der er det. Øh, øh, så ja, jeg synes ikke. Øh jeg ikke så glad for katte. Det er også det der med, at de skal skide indenfor. Det kan jeg ikke lide. Altså, <laughs> katte, der bor indenfor, der skal besøge i en kattebakke, nej, det er ikke noget for mig. Jeg kan ikke lide det. Katte, der er ude katte, der går og skider i vores andres haver og ligger i vores havemøbler og æder vores fugle, nej, jeg er ikke fan af det. Det må jeg sige. Altså, hunde skal jo heller ikke rende rundt og skide i andre menneskers haver. Men det er ligesom om, hvis en fremmed hund løber ind i din have, så man sådan lidt... Altså, hvad fanden er det, der foregår? Nå. Og så kan man sige... Shoo! Ud med dig, så løber hunden væk. Eller der er en ejer, der kalder på den. Og, og, det ved vi godt, at det er uhensigtsmæssigt, at hunde de bare løber frit omkring. Det er lidt som om, at det må katte gerne. Hvorfor må katte Løb frit omkring. Jeg forstår det ikke? Og, og været rundt oven på vores biler. <løb> Man kommer ud til sådan en bil, hvor der er sådan nogle kattefodspor. Ja. Ja, det kan godt være, at det er, fordi jeg heller ikke jeg, kan ikke, jeg har ikke lært at tolke kattens kropssprog. Det kan også være, at det er derfor, at jeg ikke er sådan en super kattefan. Ja. Christine, jeg håber, at det var svar på dit spørgsmål. Hvis du vil stille mig et spørgsmål her i Spørg Direkte på DK4, så kan du skrive en sms ind til 40 40 25 32. Så er der en, allerede en sms her, hvor der står, hvornår har du show igen på Avenue T? Jeg laver sammen med mit vidunderlige entourage, som er mine gæster i mit radioprogram, laver jeg nogle shows på Avenue T-teateret, der ligger på Frederiksberg og jeg laver allerede et show i morgen. Så hvis ikke man ved, hvad man skal i morgen fra klokken 4 til klokken 6, så kan man gå ind på billetto eller på radio247.dk og købe billetter til at du Sunshine live på Avenue T teateret. Det tager to timer. Man får altså to timers underholdning for at holde nu fast 56 kroner og 13 øre. Det er inklusive gebyr. Det er lidt fantastisk, ikke? Så øh, jeg har show igen i morgen. Så er der et show igen den første fredag i april. Og så er der et show igen den første fredag i maj. Og alle fredage er der radioprogram med mig og mit entourage kl. 4 på Radio 24. 7. Er man meget velkommen til at gå ind og lytte. Man kan også finde det som podcast. Hvis det er første gang, man... hvis det er første gang du ser mig, så tænker kan... hvem er det? Hvem er han? Hvad kan han? I don't know. Men hvis du vil høre mere til mig, eller hvad jeg har lavet før, så kan du gå ind og finde Bikinilinjen, Podcastland, Er du Sunshine? Du kan finde det ind på iTunes, eller der, hvor du ellers henter din Mm -hmm. Kan vi tage det næste spørgsmål? Ja. Lad os se, om vi er heldige, at der er et spørgsmål igennem. Og mens vi venter på det, så vil jeg sige, at du kan jo stille et spørgsmål til mig herinde. Hvis du går ind på Facebook, skråstrej spørg direkte, eller hvis du går ind på Twitter, så kan du skrive snabel a s p o e r g Direkte, altså spørg direkte. Du kan også sende en sms ind. Du skal skrive til det telefonnummer, der hedder 40, 40, 25, 32. Og det hele, det står altså nede i bunden af skærmen. Der er kommet et nyt spørgsmål. Det er kommet ind som sms. Og det lyder sådan her. Er du god til sprog? Jeg synes engang, jeg var god til sprog, specielt engelsk. Nogen vil måske mene, at jeg har en lille smule sproghører. Øhm, det eneste jeg, sprog, jeg kan tale, det er dansk. Og så engelsk. Og det er simpelthen bare blevet dårligere og dårligere og dårligere. Det er jo lidt sådan med det der sprog, ikke? at hvis ikke vi holder det ved lige, altså så forsvinder det. Og øh, jeg har ikke haft nogen jobs eller været i nogen situationer i mit privatliv, hvor jeg har haft behov for at tale utrolig meget engelsk. Så nogle gange, hvis man er ud at spise et sted, og så er den engelsk tjener, eller hvis man møder nogle turister på gaden, der gerne lige vil have at vide, hvor Rundetårn ligger henne, så går det lige pludselig op for en hvor dårligt ens engelske med tiden er blevet, og så står man og ser sig selv med sådan et stort kort og siger, oh yes, it's the round tower, you, you can just if you walk uh, this way, and turn a right, and it's um, it's on a street. Du ved, og det er jo frygteligt, altså det er jo ikke til at holde ud at høre på. Altså, det er godt, man gør for sød, og jeg synes bare, at man skal snakke alt det øh flyder plader af engelsk, at man overhovedet kan komme i nærheden af og hjælpe turisterne med at finde vej. Men øh, jeg er ikke så god til sprog længere, fordi jeg simpelthen ikke har holdt det ved lige. Det allerbedste råd, jeg til gengæld har fået i forhold til, at når man skal lære nye sprog, det er, at man skal skabe sig. Man skal simpelthen skabe sig. Man skal, øh, Tal med den mest øh, overdrevne dialekt. Man skal udtale ordene på den mest øh, spøjse og skøre måde, man overhovedet kan komme til. Det er en fantastisk sjov måde at, øh, at, at lære sprogene. Det er også som om, hvis man starter med at sige ordene lidt for sjov, fordi nu sagde man det jo bare på en lidt skabet måde, så gør, så gør det ikke noget, hvis man siger dem forkert, for det var bare for sjov. Så at skabe sig, når man skal lære sprog, kan jeg kun anbefale. Rigtig heldig, at jeg øh, altid har været god til at skabe mig. Ja. Ja. Spændende. <laughs> jeg er utrolig, utrolig glad for, at du sidder og ser med. Fordi uden dig, så skulle vi bare sidde og se på mig i 45 minutter. Glo ind i kameraet sådan her. Uden at der var nogen, der har stillet spørgsmål. Så tusind tak, fordi at du skriver spørgsmål til mig herinde, som jeg skal forsøge at besvare på bedst mulige måde. Øh, Henrik spørger, har Marion set dine skønne, kærlige parodier? Jeg ved det ikke. Jeg ved det faktisk ikke, men det der jo er med Marion Dempedins, det er jo, at hun kan jo se ting, vi andre ikke kan se. Og hun kan kommunikere med noget og få nogle billeder ind, Um, så det kan jo være, at hun har set det. Det er ikke sikkert, at hun har hverken set eller hørt det i Hun Det kan bare være, at hun har set eller hørt det på et åndeligt plan. Så der er en del, du ved godt, ikke? <laughs> ja, men altså, jeg vil sige, jeg vil ikke have noget imod, hvis Marion så det. En, øh, det synes jeg bare ville være dejligt. Jeg har engang lavet en parodi på Mette Blomsterberg, som blev sendt i fjernsynet. Og øh, den hørte jeg, at hun havde set, og den var hun rimelig ligeglad med. <laughs> og det er jo næsten det værste, hvis man laver en parodi på folk, og så at de bliver bekendtgjort med, at det har man gjort, og de så ser det, og så de siger, nå. <laughs> man vil jo helst gerne have, at de siger, ej hvor sjovt, jeg kan godt genkende mig selv i det. Ja. Jeg tror, hun synes, det var noget lort. Men altså, sådan er det. Det kommer vi jo til alle sammen en gang imellem, ikke? At lave noget, der ikke er særlig godt. Det er heldigvis i fortiden. <laughs> ja. Hvis du kender Marion, Henrik, så du, må du meget gerne hugge os op. Lave et møde. Jeg vil meget gerne møde Marion Dempe Jeans, og jeg kunne forestille mig, at hun også meget gerne ville møde mig, når nu jeg render rundt ude i byen og laver parodier på hende. Sådan der. Mhm. Mm Så spørger Danny, vil du ikke nok sige, hej Bianca, jeg elsker dig. Og nu har jeg jo lige sagt det, kan man sige. Så jeg ved ikke, om jeg skal sige det igen. Hvis ikke I hørte det første gang, så lad mig lige sige det igen. Hej Bianca, jeg elsker dig. Og på den måde går jeg jo så også i nu og bliver et form for medie, der viderebringer beskeder fra andre Uh, så igennem mig vil jeg sige Bianca, hvis du sidder derude der er en besked til dig fra Danny og han vil bare gerne sige hej uh, Bianca, jeg elsker dig det er et sjovt spørgsmål <laughs> Kenneth spørger hvem er din yndlingsperson i er du sunshine, der vil jeg jo sige mig selv <laughs> nej, det passer ikke jeg elsker jo alle mine gæster lige højt. Og jeg er utrolig glad for, at de har lyst til at være med i mit program, Er du Sunshine? Det, der jo er det skønne, det er, at i hvert fald de gæster, jeg er med i mit program, de har jo alle sammen et eller andet, der gør, at de kan noget eller de er den, de er. Og det kan man ikke måle op imod noget andet. Altså, så så jeg vil hellere sige sådan, hvem er den øh, hvem er den bedste Chantal? Jamen det er Chantal. Altså og hvem er den bedste William? Det er William. Hvem er den bedste Athena Lady? Det er Athena Lady. Mm, jeg synes ikke, det synes jeg ikke jeg kan. Øh, og de øh, udfylder jo alle sammen et hul, en rolle, som kun de kan. Og øh, så derfor, så kan jeg bare lide dem alle sammen lige meget. Og i øvrigt vil jeg bare sige, behovet for at altid skulle finde en, der er bedre end de andre, eller hvem der var nogens yndlings, det behov er ikke så stort hos mig. Og øh, jeg har heller ikke behov for at være, eller har jeg? Nej. Det er ikke så vigtigt at være nogens yndlings, det er mere vigtigt for mig at være respekteret og elsket for den jeg er, og ikke respekteret og elsket mere eller mindre i forhold til nogen andre. Mm -hmm. Tag lige og tyk på den. Jeg tager noget vand. Hæng på, det kan blive utrolig kedeligt, jeg gør det hurtigt. Så er der en sms her, hvor der står, kommer dit show til Aarhus? Det vil jeg simpelthen ønske, at det gjorde. Det vil jeg elske. Jeg har været i Aarhus i, øh, i en periode. Fantastisk by. Dejligt sted. Hele det der med øh, åen, caféerne, den store Hinsamauits. <laughs> altså, der er jo en Hinsamauits i hver by. Øhm, det må jeg sige rigtig, rigtig dejligt. Og så det vil jeg ønske og håbe på, at jeg kunne tage du Sunshine og hele mit entourage med en tur til Aarhus og så lave et rigtig, rigtig godt show derovre. Jeg har jo ikke hørt, at DK4 har nogle studier i Aarhus. Så det kunne være, at jeg lige skulle tage en snak med DK4, når jeg er færdig her. Og så øh, er der lige pludselig ikke så lang vej hen til, at du sunshine kommer til Aarhus. Rigtig mange dejlige mennesker, jeg kender, kommer fra Aarhus. Min yndlingspodcast bliver lavet i Aarhus. Jeg hører den podcast der hedder Harry Podcast, og der kan man nok allerede godt regne ud at det er en podcast der handler om Harry Potter. Det er øh, den bliver sendt i radioen på Aarhus Universitetsradio, og så kan man så gå ind og podcaste den ind på internettet, hvis det, er det man har lyst til. Nana Bille Cornelsen og Amalie Dallerup Hermansen, to Harry Potter nørder læser Harry Potter-bøgerne kapitel for kapitel, og så gennemgår de simpelthen, hvad der sker i hvert øh, kapitel. Og det er ikke, fordi jeg selv er super Harry Potter-nørd. Jeg har set filmene. Jeg synes, det er nogle virkelig, virkelig gode film. Jeg har ikke selv haft glæden af at læse bøgerne. Men det, der er det skønne ved Harry Podcast, det er, at det bare er alt. Det er altid rigtig, rigtig rart at høre nogle mennesker tale passioneret om noget, de går op i, og noget, de ved noget om. Så derfor har jeg en stor glæde i at høre Harry Podcast. Og hvis man øh, har set filmene, og ikke læst bøgerne, eller hvis man har læst bøgerne, og set filmen, filmene, så er det som, et, øh, så er det som om, der bliver lagt et andet lag på, når man hører Harry Podcast. Altså... Øh, jeg får nogle ting at vide, når jeg hører den podcast, som jeg ikke tænkte over, da jeg så filmene. Også sådan noget helt lavpraktisk med, at der er simpelthen nogle scener, der er blevet klippet ud og sådan noget. Og det får jeg så alt sammen med, når jeg hører Harry Podcast. Det er godt at gå og støvsuge til, og vaske op til, og vaske tøj til, øh, når man jo alligevel er igennem sin hvad gør mig glad liste, hvornår er jeg glad. Jeg er glad, når der er vasket op. Bum, så kan man jo lige gøre det, mens man hører Harry Podcast i ørerne. Kæmpe stor øh, anbefaling fra mig til jer og til alle der elsker Aarhus Studenter Radio og Harry Podcast. Nej, Harry Potter, det er det han hedder. Ja. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Så spørg Kurt. meget interessant. Hvad synes du om Trump? <laughs> det ved jeg ikke. Jeg synes jeg skulle ikke rigtig noget om ham. Altså, jeg tror tit, at øh Selvfølgelig er han jo en meget mægtig mand, men øh, jeg synes, der sker nogle ting i Danmark, som er øh, meget mere relevante for os danskere og os, der bor i Danmark, at koncentrere sig om. Mm -hmm. Ja. Så øh, jeg beskæftiger mig egentlig ikke særlig meget med Trump overhovedet. Ja, desværre. Eller ikke desværre, eller bare når. Programmet det er simpelthen ved at være slut. Jeg vil sige tusind, tusind tak for i dag. Til jer, der ikke helt fangede det, så hedder jeg Mathias Helt. og øh, nu må I bare have en fortsat god aften her på øh, DK4. <laughs> hej, hej.